Forex AS er virksomheden, der dækker alle apotekets behov. Lige fra indretning og ombygning til fremstilling af grafiske produkter. Vi kan samtidig levere alle former for tryksager, maskiner, varesikrings- og overvågningssystemer, da vi har mange års kendskab til levering af løsninger, som lever op til apotekets særlige behov. Ønsker du mere information om os og vores ydelser, så ring på telefon 89 21 55 99 eller besøg vores hjemmeside www.forex.dk.